Hej og velkommen til Lærkes Lækkerier. I dag vil jeg vise dig, hvordan du laver hjemmelavet sund Nutella. Min opskrift på hjemmelavet sund Nutella findes på min blog lærkelund.dk. Denne Nutella er helt rå, den er sødet med dadler, og så er den vegansk. Den er cremet, sød, let at lave og ekstremt lækker. Nu vil jeg vise dig, hvordan du gør. Det første du gør, er at tage 200 gram hasselnødder og putte over i din foodprocessor. Og så skal de blendes. Sådan. Nu skal vi have de resterende ingredienser i. Det er 200 gram dadler. Så er det 150 ml rismælk eller mandelmælk. – 25 gram usødet kakaopulver. Så er det 1 teskefuld vaniljepulver. En avocado. Sådan. Og til sidst 35 gram kokosolie. Og jeg har smeltet det, fordi det var hårdt. Sådan, og så skal det blendes igen. Sådan. Og nu skal det bare fordeles ud i nogle glasbeholdere. Den er bare god. Brug hjemmelavet sund Nutella oven på brød, knækbrød, i pandekager eller vafler eller i en kage. Nutellaen her skal opbevares i køleskabet, og der kan den holde sig i cirka 2 uger. Tak fordi du så med. Hvis du er interesseret i flere sunde lækkerier, så kan du blive inspireret med mine e-bøger, som kan købes på min hjemmeside eller via linket her i videoen.